Lars Edegaard, hjælp os med at forstå dit engagement i Trykkefrihedsselskabet og som islamkritiker. Du er blevet udhængt i medierne, du er blevet slæbt i retten, og du er sågar blevet forsøgt myrdet. Alligevel fortsætter du. Hvorfor? Fordi jeg er historiker, og betragter det som min opgave at finde ud af, hvad der sker i samfundet og i verden. Det er den uddannelse, jeg har. Og det er, jeg må så må sige, det er commitment, som jeg har professionelt. Og hvis jeg skal kunne udføre mit job, så må jeg fornemme, at der er ytringsfrihed til at forske, til at skrive og til at sige det, jeg vil. Det er i efter mit udgangspunkt. Og så kan man sige, hvorfor er det så endt med, at jeg bliver kaldt islamkritiker? Det er jeg egentlig ikke. Jeg er historiker. Men som historiker må jeg forholde mig til de vigtigste begivenheder og tendenser og begivenheder i tiden. Og det, som slog mig omkring 1999 deromkring, det var, at jeg ikke kunne forstå, at jo længere muslimer havde boet i Danmark, jo mindre integreret forekom de mig at være. Og sådan burde det efter min opfattelse ikke være. Med alle andre indvandrergrupper stort set har det været sådan, at den første generation havde nogle vanskeligheder ved at finde sig til rette i det danske samfund. Sproget for eksempel, få et job, tilpasse sig dansk kultur. Men så gik det ganske glimrende med næste generation, og efterhånden så voksede disse indvandrergrupper sammen med den danske befolkning. Tænk på Ungarn, som kom omkring 1956, polakkerne, som kom noget senere. I dag bemærker vi jo ikke, at der er tale om fremmede, som er kommet til landet. De har nogle fremmede navne, og det er ganske udmærket. Det har vi altid haft i Danmark. Men med muslimerne var det anderledes. De synes at isolere sig i deres egen kultur. Og til trods for, at de altså er kommet fra lande, hvor de siger at være flygtet fra, så medbringer vi den kultur, som vi åbenbart ikke kunne holde ud derhjemme. Og det forekommer mig at være meget mærkeligt, og det er et, jeg skal sige, som historiker har det været et forklaringsproblem for mig. Og derfor har jeg begyndt at interessere mig for det. Men det har nogle konsekvenser for dig, og alligevel fortsætter du. Hvorfor er det så vigtigt? Hvad skulle man ellers gøre? Så skulle man jo skulle man lade være med at udføre sit arbejde, eller være tro mod den profession, man altså har valgt sig. Det svarer lidt til, om hvis du er balletdanser, så holder du op med at danse ballet og bliver maskinarbejder. Det kan man selvfølgelig også gøre. Men hvad skulle jeg gøre? Men man kan sige, at der er mange historikere, som vælger at interessere sig for andre og mindre farlige emner. Ja, det kommer mig for. Ja, det er rigtigt. Men det er ikke dig? Nej, det er ikke mig. Altså, mit speciale som historiker var egentlig udgangspunktet var jo den tyske nazisme, som jeg skrev speciale om på Universitetet i Aarhus. Og jeg har skrevet adskillige bøger om det 20. århundredes historie. Det vil sige, at jeg er det, som man kalder samtidshistoriker. Ja, der er mange andre perioder, som jeg kunne interessere mig for, men jeg synes, det er en forpligtelse at interessere sig for de ting, der sker nu, og prøve at sætte dem ind i en sammenhæng, og prøve at forstå årsager og virkninger. Og det kan og vil jeg ikke opgive. Hvad er det, du frygter, der vil ske, hvis man ikke som historiker kan gøre det? Altså bliver historien nu som fag meningsløs, så bliver det en profession, som beskæftiger sig med ufarlige, ukontroversielle ting. Så kan man diskutere for eksempel om Svend Tveskæg var kristen, eller han ikke var kristen. Det er så en diskussion, som føres, eller Hvor gammel var Trelleborg og lignende ting, eller hvem havde ansvaret for, at det gik så dårligt under Christian den 4.'s seneste tid osv. Alt sammen meget interessante ting, men hvis historien ikke også beskæftiger sig med de ting, som de problemer, som nutiden står overfor,
så synes jeg ikke, at faget er noget værd. Den 5. februar i år, der var der en mand, der forsøgte at slå dig ihjel. Han udgav sig for at være postbud, og da han rakte en pakke frem til dig, der trak han en pistol og skød mod dig. Ja. Kuglen, den gik lige forbi de døre. Ja. Det må have påvirket dig meget. Hvad tænkte du på, da du lå dig til at sove den aften? Jeg tror, jeg tænkte på, at det var en held, at jeg overlevede. Jeg kan ikke rigtig mindes andet. Men altså, det var selvfølgelig meget, meget kaotisk og kompliceret. Jeg forlod øjeblikkeligt under politibeskyttelse min daværende lejlighed, og har jo aldrig været tilbage igen. Jo, én gang var jeg sammen med politiet for at... Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle. Jeg mindes ikke, hvorfor. Altså, jo, jeg skulle genopføre skuespillet. Nede min dør for at se om, altså politiet ville se, hvilken højde manden kunne have haft, og hvis han stod der, og jeg stod der, og så videre, hvad kunne jeg så se, og hvad kunne han se, og den slags, ikke? Men ellers har jeg ikke været der, så alting blev pakket sammen i 400 flyttekasser, og kopper, og underbukser, og bøger, og køkkengrej, alt hulter til bulter, og så blev jeg... efter nogle ugers forløb, flyttet til et andet sted. Men du må have gjort dig nogle tanker den aften om, hvad der kunne være baggrunden for det her? Jamen, det stod meget klart fra begyndelsen. Altså, baggrunden er selvfølgelig den, at jeg betragtes som en trussel mod islams udbredelse. Jeg kan ikke se en anden grund til det, altså... Jeg har ikke været i seng med mandens kone, det kan jeg love, og jeg kender ham jo ikke. Jeg har ikke stjålet penge fra ham, og har aldrig set ham før, meget bekendt. Så det må være en politisk begrundelse for det der attentat. Har det fået dig til at overveje, om det er det hele værd? Nej. Det har jeg ikke. Altså, jeg har aldrig nogensinde forestillet mig, at det vil komme hertil. Men jeg må sige, at jeg har... levede mit liv ganske åbent, i det mindste indtil 5. februar. Enhver kunne se min adresse i telefonbogen, eller ringe til mig, eller i og for sig opsøge mig på min bogpæl. Jeg har aldrig nogensinde forestillet mig, eller jo, jeg har nok forestillet mig muligheden, jeg har. Det er aldrig noget, jeg har taget alvorligt, altså lad det påvirke det, jeg skrev, eller det, jeg sagde, eller den måde, jeg optrådte på. Det er ligesom den omkostning, som vi i dag, efter den muslimske indvandring, må betale for friheden. Det er meget kedeligt, det kan være hårdt, men det er den pris, som vi alle sammen må betale. Alternativet er jo bare at lægge os ned og overgive os. Og det vil jeg ikke være med til. Nej, for du fortsætter. Er du villig til at dø for sagen, om det kommer dertil? Nej, det er jeg ikke, men det kan blive konsekvensen. Altså der var jeg var over i Amerika her for nogle måneder siden og holdt nogle foredrag og talte med forskellige mennesker, og så kom der nogen op til mig og sagde, at du har put your life on the line. Så sagde jeg, nej, det har jeg ikke, det var en anden, der gjorde det, jeg har ikke gjort noget, jeg har passet mit arbejde, som jeg synes det skulle passes, og så er der nogen, der har besluttet sig til, at nu skulle jeg dø, men det er sådan set ikke min beslutning. Du har to børn, familie. Hvordan tænker din familie om dit engagement her? Jeg har fire børn. Fire børn? Og to ekskoner. Du har fire børn. Hvordan tænker din familie om dit engagement og om de konsekvenser, det du laver i det hele taget? Ja, jeg tror, jeg er bange for, at hele min familie er stærkt venstreorienteret, inklusive mine børn. De fleste af dem i hvert fald. De stemmer vel på de radikale eller enhedslisten, som stort set kan komme ud på et. Ikke? Jeg tror ikke rigtig, de forstår, hvorfor jeg er, som jeg er. I medierne, der fremstilles du nogle gange som en meget intolerant person. Et aktuelt eksempel, det er Simon Kvam fra bandet Nephew. I en af sine sange, der synger han, at du er syg. Ja.
Hvordan er det at blive fremstillet på den måde? Ja, det er jo mærkeligt. Det er jo rigtigt. Jeg har været syg. Men jeg ved ikke, om Kvam kendte noget til det. Altså inden for 2 måneder her i begyndelsen af året, omkring juletid og indtil februar, der gennemgik jeg 2 operationer for tumorer. Så bliver jeg skudt. Altså det er klart... Altså du har været kræftsyg? Ja. Ja. Jeg håber ikke, at jeg er det stadigvæk, altså, men det, han er fuldstændig ret. Jeg har været syg. Det kan være det, han tænker på. Han tænker formentlig på, at jeg er syg i hovedet. Og det har han jo nok fra politikken eller almindelig snak i den såkaldte kulturelite.